Stil ned, piger! Sidste skoleag. Vi har brug for nogle idéer. Munde? Hvad hvis vi lavede en video med sådan der? De største trends. Watch it fall slowly. Frat girl still tryna do the Harlem shake. Walk it like I talk it. Walk it like I talk it. Walk yeah. It, walk it. I have a pen. I have an apple. Apple pen. I have a pen. I have pineapple. Pineapple pen. Apple pen. Open Gangnam Style. Now watch me whip, kill it. Now watch me nae. Okay. Now my niggas really gang bang, talk that damn slang. Rap about it, do the same thing, let your nuts hang. Like I talk it, hey. Walk it like I talk it, walk it, walk it. I already got some design. Yeah, yeah. Jeg synes måske, det ville være lidt federe, hvis vi måske kunne lave parodier på Rich Kids Hellerup-typer. She crack. Folk kommer op og spørger mig, hvad der er Brian. Så nu vil jeg fortælle dem, hvad der er Brian. Brian Sandberg fra Bandidos, han er Brian. Og ham der bokseren Brian Nielsen, han er Brian. Er de Brian? Ja, de Brian. Hvor Brian er de? De helt Brian. Er de Brian? Ja, de Brian. Hvor Brian er de? T-Bag Cardi briefser nede, nu jeg fuld nok. Stil Versace bred bevæbnet med en gul glok. Aftrækker i bund, når du krasser som en uldsok. Efterlader dig med huller i dit bullrot. Syn, sol, nye sko, hvor min Glostrup vender. Inden i det Glostrup center, op med jeres Glostrup pænder. Syn, sol, nye sko, hvor min Glostrup vender. Inden i det Glostrup center, op med jeres Glostrup hænder. For det er Brian, ja det er Brian. Ikke bare en del Brian, det er helt Brian. For det er Brian, ja det er Brian. Ikke bare en del Brian, det er helt Brian. Pizza med ananas og skinke, det er Brian. Og nik en skalle uden at blinke, det er Brian. Ikke at forstå ironi, det er Brian. Er 62 på en pige, det er helt Brian. Er det Brian? Ja, det er Brian. Hvor Brian er det? Det er helt Brian. Nej. Jeg synes, at vi bliver alt for generaliserende her. Det er små børn, vi snakker om, og vi kan godt blive ked af det. Ja. Så,
Har vi nogle andre? Ja, jeg har. I kan da godt flashmobs, ikke? Ja. Hvor alle danser. Så vi laver en dans. Så bliver det sådan en dans, som vi laver til en film. Så det kunne for eksempel være, at vi lavede til den klassiske Grease. For eksempel. Og så skal vi skynde os ind i salen. Mega originalt! Hallo? Er det nu, vi skal være der? Okay. Alle sammen op nu! Fuck, det er klichépiger. Undskyld. Nej, det er fandme lort. Lorte idéer, I kommer med. Altså, alt det her, det er jo lort og dårlige originale idéer. Vi kan bare lade være, altså.